Hej, det er Kenneth her. Og velkommen til første video i min nye YouTube-kanal. Jeg prøver at starte en kanal, se hvordan det går. Jeg følger en hel del forskellige skater og forskellige actionsports folk på YouTube, og de skildrer deres liv i mange af dem i en helt stille og rolig punk-stil, hvor det bare er krøllet t-shirt hjemme i lejlighed. Her er mit liv, se hvad der sker. Det prøver jeg også at gøre. Samtidig så står jeg over for et nyt kapitel i mit liv. Jeg er stoppet med at arbejde i mediebranchen, hvor jeg har været en del år. Og nu begynder jeg at arbejde med noget, der er lidt mere inden for mine interesser. Så det bliver lidt spændende at se, og det tænker jeg, det kunne jeg passende skildre i en YouTube-kanal. Så det prøver vi en gang. Det kommer til at handle om actionsport. Det bliver skateboard, wakeboard, snowboard, BMX, mountainbike, så alt muligt actionsport, alt muligt hygge, hangout, sjov. Har du måske en idé til, hvad jeg kunne snakke om i mine videoer, og hvad jeg kunne lave, så smid en kommentar nedenunder, klik på subscribe, klik på like, og så tager vi den derfra. Let's go!